Hej Christian. EU's lovgivningsproces, den starter i kommissionen, hvor det er, at de fremsætter et lovforslag, og derefter sender de det videre til EU-rådet eller Europaparlamentet. Det er sådan, at det er kun kommissionen, der kan fremsætte et lovforslag. Det har de andre institutioner ingen direkte magt over. De har kun en begrænset indflydelse i, hvad der skal indføres. Hvor det er, fordi at kommissionen, finder ikke bare selv på, hvad der skal ændres eller indføres i EU. De lytter til, hvad stemmer siger rundt omkring i Europa, og hvad parlamentet har at sige også. Og efter 2012 blev det også muligt for enkelte EU-borgere at fremsætte et muligt lovforslag. Det kræver dog alligevel 1 million underskrifter fra EU-borgere fra mindst en fjerdedel af medlemslandene, og det vil så sige, at på nuværende tidspunkt, at det skal være 7 medlemslande. Men det er sådan, at kommissionen, efter de har sendt lovforslaget videre til rådet og parlamentet, så skal de to institutioner så efterfølgende ændre det alt efter deres interesser. Og efter det, så bliver de så sendt sammen til et møde eller noget, hvor de så sammen skal komme med et sidste udkast. Det kan så få have to konklusioner. Det er sådan, at de kan enten blive enige og indgå et kompromis om loven, og derfor kan den så indføres. Men de kan også ikke komme frem til noget, og derfor skal de så prøve en gang til, se om det så virker næste gang. Men lovforslaget har en tidsfrist, og hvis det er den udløber, så skal den egentlig smides i skraldespanden. Så må kommissionen prøve helt forfra igen med ændringer, med helt andre ændringer til lovforslaget. Men det er sådan, at hvis de indgår et kompromis, bliver enige om, hvordan loven skal hænge sammen, så kan den så blive indført, og der skal den implementeres i de 28 medlemsstater. Og hvis det er så, at de enkelte lande vælger ikke at følge loven, eller bryder den, så er det så kommissionens opgave at få dem til at makke ret, få dem til at håndhæve den. Hvis det er, de så ikke virker dengang, så er det så domstolens opgave at tvinge medlemslandene til at opføre sig ordentligt. Og i værste tilfælde, så er det sådan, at domstolen kan påføre landene meget store bøder som straf. Ja.